Okay. Så er vi på banen. Ja. Og nu har vi jo set en masse jubler. Ja. Og en masse gode mål. Så jeg tænkte på, når man scorer, eller når vi kommer til at score mål i Superligaen, så skal vi jo have vores jubel. Ja. Skal man ikke have det? Man skal have sin egen jubel, ikke? Jo. En eller anden identitet, man lige kan vise, at det er altså mig, der har lavet det mål. Man kunne lave en hund, der simpelthen pisser sit territorie af på modstandernes målstolpe, når man scorer. Altså, så får man jo alle modstandernes fans mod sig. Jamen, ved du hvad, det hjælper nogle gange holdet, så man lige viser, at her er vi altså. Er det så sådan her, altså, at man løber over som en hund sådan her, eller hvad? Og så lige pisser op? Ja. Er det sådan? Ja. Jeg tror, vi skal løbe, Emil. Også to lidt gamle herrer. Okay, det kan være, du skal lave målet. Der er du lidt skal mere erfaren. Skal jeg prøve at lave målet? Ja. Okay. Så bare hak den ind. Lad os se. Så gør vi sådan her. Yes. Hen til stolpen. Hen og ligge sådan her. Det er ikke en hund, det her. Det er sådan her. Er det ikke sådan her? Og så lige pisse territoriet af. Så nu ejer vi målet. Nu ejer vi målet. Sådan der. Sådan. Okay, det var jo showmanship, jubeldelen. Ja. Men man skal også score. Ja. Men vi snakkede også om, at vi skulle kunne deltage i det opbyggende spil, som angriber. Ja, man skal kunne lægge den af. Ja, lige præcis. Men hvad, altså, kan du ikke prøve at vise det? Hvis du starter der, Rasmus, så har jeg Emil her. Så må man godt lige som angriber bruge sin krop. Så jeg har lige en arm på Emil, så jeg ved, hvor han er. Så gør vi bare sådan der. Løber herud i position igen. Og sparker den ind. Og så er der mål. Okay. Så går du til den, Emil. Jeg går til den her. Ja. Så ligger vi den af der. Ud igen. Og må lige vide, hvor han er. Man må godt bruge lidt krop. Ikke for meget og ikke op i hovedet. Nej. Når man lægger bolden af, hvis den ligger til det. Altid nemmest at gøre det med en inderside. Okay. Så den der bevægelse. Den der bevægelse. Så man rammer den lige her. Lige der. Den der bevægelse. Lige præcis. Oh, der er mange ting. Der er mange simple ting, men der er virkelig mange ting i det. Ja, der er mange ting. Det skal... Det er ikke så nemt at være angriber, altså. Det er slet ikke nemt. Nu havde jeg en variant, hvor jeg måske kørte dig lidt den vej. Ja. Der var knald på. Så skal du huske at bruge din krop. Ja, okay. Ikke? Og brug dine arme. Okay. Ellers så tager jeg den fra dig. Og det var en dårlig aflægning. Vi står heroppe. Ja. Og kampen er i gang. Nej! Så sparker du den bare ind, Rasmus. Bruger du bare dine arme og skubber mig væk, alt hvad du kan. Spiller den til Bækman. Ligger den af. Position. Ej. Derude. Og der er han. Og der er mål. Ja, vi kan lave det. Det er genialt, det der. Vi går til stolpen. Det er kendte tis. Det er kendte tørre tis op ad stolpen. Det er Michael Laudrup på Mikkel Bækman. Det er genialt, det der. Sådan. Så simpelt kan det gøres. Tænk, at vi kunne vinde VM-finalen. Og så med sådan en jubel.